Lav noget larm er et stort projekt, hvor vi gerne vil invitere en masse skolebørn i Odense op på scenen på gamle scene på Odense Teater. Og det vil vi gerne gøre i samarbejde med Balletskolen og deres børn, og med Tiptoe Big Band og Odense Teater, og så er jeg den sidste som dirigent og komponist. Jakob har udtænkt hele konceptet her, hvordan at vi kunne få folkeskoleelever ind på den her scene. Det har været meget berigende, lærerigt, og hvor Jakob har erfaring med at arbejde med bredden, mødes vi jo i feltet af, at vi har erfaring med at arbejde med eliten, og det har vi kunne lære noget af alle sammen. Man lærer så mange ting om sociale relationer, man lærer så mange ting om samarbejde, man lærer så mange ting om, hvornår det er en, der skal være den, og hvornår det ikke er en, der skal være den, men nogen andre, der skal. Man lærer at koncentrere sig, man lærer, hvad helhed er i forhold til detalje. Man lærer, det er så kompetencegivende på utrolig mange parametre i det, der hedder levelivet. Så det kan det. Og don't get me started. Vi får huset fyldt op af en helt anden lyd og en helt anden energi. Det er vi enormt glade for at kunne præsentere. Og så får vi nogle andre mennesker ind i teater, måske nogen, som ikke har været før. Nogle børn, som både oplever, hvordan det er at være på scenen og hvordan det er at være i huset. Og vi er enormt glade for, at de er der, og vi håber også, at de så også oplever huset som noget, de kan bruge til noget. Det er en fantastisk måde at gøre det på, fordi vi har jo også nogle børn, som ikke af sig selv kommer ud med deres familie og oplever så meget på den måde. Så jeg synes, det er en rigtig god måde at få det ind på, og de elsker, når der sker noget andet end en almindelig skoledag. Det betyder meget for dem. Faktisk synes jeg, det er svært som musiklærer at introducere børnene for nogle af de her blæserinstrumenter i den almene undervisning. Og jeg synes, det der med at kunne arbejde sammen med blæseinstrumenter, balletskolebørn, som har en anderledes skoledag end det, vi tilbyder vores børn i en almindelig folkeskole, det er meget fedt at få det indblik, synes jeg. Og at man kan arbejde sammen på den måde om noget større end bare en selv. Jakob er fantastisk med børnene. Han har en stor erfaring med at gøre den slags ting. Balletskolen er helt forrygende i forhold til det der med at organisere, og de har jo så også deres balletbørn med, som jo kan det der med at danse på en anden måde, som også har været en del i et projekt, hvor de har lært de andre børn at danse, som har lavet sådan noget børn til børn indlæring. Og så har vi vores afdeling med musikken, hvor vi har kunne arrangere musikken op, så den klinger rigtigt, så børnene får, hvad skal man sige, en maksimal oplevelse af, hvordan det egentlig er at være med at lave rigtig musik, rigtig scenekunst. De skal mærke musikken helt ind i benet, og de skal opleve det at være en del af en større ting, i stedet for at det kun handler om mig, så handler det nu om os. Og så, at jeg håber, de kan mærke den her samhørighed, at nu løfter vi i flok. Det håber jeg virkelig, de kan mærke. Jeg håber bare, at de er glade og stolte. Kan jeg her? Fra Balletskolen, Line Friis Pedersen, tekstforfatter Martin Geop, Dorte Skov. Giv dem en hånd.